Hej så alle sammen, og velkommen til en ny video på min kanal. Til at starte med skal jeg lige huske at sige, at hvis I hører noget sjovt i baggrunden, så er det fordi min tørretumbler er i gang. Det kan jeg gøre noget ved. Det er ikke det, jeg skal snakke om. Det er i dag, der har jeg fået købt noget tøj fra H&M, som jeg har bestilt ind på nettet i sidste uge. Og det er først kommet i morges. Og det synes jeg faktisk, at vi skal kigge på her. Men se, det første vi skal kigge på, det er selvfølgelig den her long fit t-shirt. Og jeg har selvfølgelig købt den i lyserød. Jeg kan mærke, at nogle af jer sidder og tænker, har du kun købt den for at ligne Ole Henriksen? Men lad mig forklare. Jeg har prøvet at have en lyserød t-shirt før, og den var ikke helt så lys i den her farve. Den var nærmest helt lyserød. Og jeg glæder mig faktisk til at have den her på. Det kan jeg godt sige. Jeg synes, jeg... Det næste, vi skal kigge på, det er selvfølgelig den her 3-pakkes guldhalskæde. Og man skal selvfølgelig pakke noget, men der er snydt lidt. Og pakket ud i forvejen. Alt det her tøj, jeg har købt fra H&M, det har jeg selvfølgelig pakket ud i forvejen. Og det er sådan, det her 3-pakkes guldhalskæde, det her. Altså, jeg tror, da jeg købte den, der tænkte jeg, jeg kan lige så godt købe de rigtige, i stedet for at købe de her billige plastikguldkæder, man kan købe i temashop og sådan ting. Jeg glæder mig super meget til ligesom at afprøve dem her, og se hvordan det passer på mig. Den næstsidste ting, vi er kommet til, det er selvfølgelig den her hat. Og som man kan se, så er det en sort filtet hat. Altså jeg ved ikke, om der er noget helt stort ved den. Da jeg så den, der tænkte jeg, Albert Dyrlund. Men ja, den glæder mig også super meget til at prøve som den næstsidste ting her. Jeg er spændt på, om den passer. Okay, som den allersidste ting, så har vi selvfølgelig den her, som sidder fætter. Det er selvfølgelig en vendbar bomberjakke. Og man kan se, man kan vende den i to sider. Jeg har selvfølgelig den her side her. Og den her side. Jeg glæder mig også vildt meget til at prøve det her sådan sag. Jeg glæder mig super vildt til. Så starter vi selvfølgelig roligt ud med, at vi med den hat, jeg købte fra H&M. Og jeg må sige, den passer mig virkelig udmærket. Den er ikke helt så stram som den forrige hat, jeg havde. Og jeg føler faktisk, at den passer mig lidt med farven sort. Altså man kunne faktisk købe en grå og en brun, men jeg føler faktisk sort. Det er lidt bedre til mig. Ja, mere der ikke er simpelthen den her. Og som I sikkert har bemærket, så er jeg også kommet i den her lyserød long fit t-shirt. Jeg kan godt lide, den har sådan de her sådan riller her. Det gør sådan, at man bedre kan se det. Og jeg må sige, jeg kan faktisk godt lide t-shirts i lyserød. Jeg gør det jo ikke for at ligne en homoseksuel. Men altså, det er en helt anden snak. Nu synes jeg, at vi skal gå videre til den næste. Så er vi selvfølgelig kommet i den her sådan så vendbare bomberjakke. Og jeg kan faktisk tydeligt se, at den har sådan to sider. Hvis man gør sådan her, så er det selvfølgelig guld. Og man kan også se det på bagsiden her. Men hvis jeg gør sådan her, så er vi selvfølgelig også kommet i den her sorte side her. Jeg tror, jeg skifter om til guld. Sådan der. Nu passer det lidt bedre til mig. Jamen, der er ikke så meget at sige om den her, men den klæder mig faktisk udmærket. Jeg har prøvet at have en bomberjakke med guldærmer og sådan noget der, men jeg solgte den, fordi den kunne ikke passe mig helt. Men den her, det er så en XXL, så den passer mig udmærket. Som det sidste her, ja, der har vi så de her tre pakkes guldhalskæder der. Og nu kan jeg godt være, at I kan se dem, men så kommer jeg lige det til dig på. Ja, som I sikkert kan se her, så det er noget, der passer mig virkelig udmærket. Det er ikke fordi, jeg har en god økonomi eller noget, eller sådan noget. Men jeg tænkte bare, at jeg havde lyst til at få anskaffet sådan noget her. Det er faktisk, jeg tror faktisk, det her er åbenbart de første guldhalskæder, jeg overhovedet har købt overhovedet. Så, og hvis jeg lige går sådan lidt her tilbage, så kan du se, at så har jeg ligesom fået et outfit. Ja, lavet et outfit eller hvad? Altså, jeg synes faktisk, det er blevet et udmærket outfit. Altså, hvis I også tænker, det er et godt outfit, så skriv ned i kommentaren, hvis I synes det. Ja, det var så simpelthen det tøj, jeg havde købt for H&M i sidste uge. Og så fik jeg først leveret i dag. Men det er ikke det, vi snakker om. Vi snakker om, at det var simpelthen, hvad jeg havde at vise jer i den her omgang. Håber I kunne lide videoen, og hvis I kunne, så må I gerne trykke abonner, give videoen like, og så skriv ned i kommentaren, hvad I gerne vil se i min næste video. Og jeg håber formentlig, at vi ses på lørdag.
Og indtil da, så